Her er Camilla Thu. Camilla Thu er 28 og lider af allergi. Det vil hun i dag forsøge at komme til livs ved hjælp af alternativ behandling. Jamen, jeg har jo haft allergi, og det har jeg haft siden jeg var 16 år. Og det startede faktisk på Roskilde Festival, hvor jeg pludselig fik sådan et allergisk anfald med voldsom snue og nældefeber og så videre. Og så gik jeg så til allergilægen, og så fortalte hun mig så, at jeg havde alverdens allergi. Altså sådan høfeber og allergi mod katte og så videre. Og så har jeg bare døjet med det sidenhen, og det er sådan lidt problematisk. Og hvordan har du det egentlig med alternativ behandling? Jeg vil sige, at jeg er ikke fasttroende, som mange af mine andre veninder er, men jeg har ikke noget imod det, og jeg har ikke noget imod at prøve det. Men jeg må ærligt indrømme, at jeg er en lille smule skeptisk. For at få indblik i, hvordan en behandling kan foregå, har Videnskab.dk sat Camilla Thu i stævne med Torben Andersen. Hej Camilla. Velkommen til. Tak. Kom med indenfor. Du kommer her, fordi du har noget allergi over for støv. Ja. Torben Andersen er direktør og stifter af Allergikompagniet. En klinik i København, der hævder at kunne kurere alle former for allergi. Men når jeg gør rent, Ja, eller tager andre steder hen, så kommer det så, ikke? Det, der skal til at ske nu, er jo, at vi skal ind og have behandlet dig for noget allergi over for støv. Og den behandling går simpelthen ud på, at vi lærer din hjerne, at den fare, som den tror ligger omkring det her støv, at den i virkeligheden er en fejltagelse. Sådan at i det øjeblik, den opdager det, så er der ikke nogen grund til at reagere over for det længere. Og der bruger vi kinesiologien til værktøj. Det er en muskeltest, hvor vi simpelthen bruger en muskel som en sladderhang om, hvad din hjerne den bliver stresset over. Ja. Når vi har fundet det, så kan vi finde frem til, hvor det her lille virusprogram, det ligger nede i din underbevidsthed, og gå ind og hjælpe din hjerne til at få korrigeret det. Fordi der er jo ikke noget farligt ved støv, men det er det, hjernen tror, når man har en allergi over for det. Så det er det, vi skal gøre nu. Camilla Thu får nu besked på at holde sin ene arm udstrakt og holde igen, mens Torben Andersen trykker den ned. Og jeg kan godt trykke temmelig meget, du kan mærke. Der kan jeg trykke rigtig meget. Ja. Nu laver vi så en lille forespørgsel til hjernen. Det gør vi, at jeg tager den her pose og holder op til nogle sanseceller, du har oppe ved mundvigen. Posen indeholder støv, som Camilla Thu har medbragt fra sin egen støvsuger. Og hold igen. Og lige så snart den kommer op, er der ingen chance for det. Det er jo lidt mærkeligt. Ja. Men der er der jo en grund til, fordi det vi gør her er i virkeligheden, vi bruger musklen som en sladderhank. Fordi når vi holder noget op til din mundvig, der sidder nogle sanseceller, som fortæller noget om, hvad der er herinde. Ja. Hvis det er noget, din hjerne mener er stressende for dig, så vil den bruge nogle kræfter på at holde øje med det. Og så er der ikke lige så mange kræfter til din muskel. Ifølge Torben Andersen bruger han nu en metode fra psykologien til at finde ud af, hvornår Camilla Thus allergi opstod. Vi har sådan en teknik, der i virkeligheden minder sådan lidt om en virusscanning i en computer. En teknik, der hedder regression, som består i, at jeg tæller baglæns igennem dit liv samtidig med, at jeg tester. Det vi har konstateret nu, er, at der er en allergisk reaktion over for noget i dit støv. Den allergiske reaktion, den er psykisk betinget. Derfor kan vi finde den med den metode, der hedder regression. Det har jeg lov til. 28, 20-28, 10-20, 5-10, 4, 3, 2, 1 år, første leveår, fødsel, foster, første leveår. Så allerede i dit allerførste leveår er der sket et eller andet, som har gjort, at din hjerne har fået den overbevisning, at det her skulle være farligt. Torben Andersen aktiverer efter sigende nu Camilla Thus hukommelsescenter i hjernen gennem 2 akupunkturpunkter på hendes pande. Og det jeg skal bede dig om at gøre, det er at lukke dine øjne. Og med lukkede øjne skal du kigge en lille smule op under øjenlågen, så du kan mærke, at dine øjenlåg står og sidrer en lille smule. Og så slapper du af og forestiller dig, at alt, hvad du har oplevet i dit liv, det er registreret i hjernen. Og vi kan finde de begivenheder frem, som har givet dig en allergisk reaktion over for støv. Du forestiller dig nu, at du går tilbage gennem dit liv. Helt tilbage til dit første leveår. Dengang der skete der noget, der har været med til at give dig en allergisk reaktion over for støv. En allergisk reaktion, som du mærker især som kløe og irritation i slimhinderne. Så siger jeg til den nu, så hold igen. Nu kan du mærke, at nu sker der ikke noget. Ja. Så nu bliver din hjerne altså ikke forskrækket over nullermænd mere. Ja. Så det vi har gjort nu,
det er i virkeligheden, at vi har pillet det første lag af i forhold til den her allergi over for støv. Det er lidt ligesom, når man piller et løg. Når vi starter udefra, at vi kan se det yderste lag. Vi ved ikke, hvor mange lag der er, fordi det er kun dig, der har levet dit liv. Men det vi kan gøre for at finde ud af, om vi lige umiddelbart kan finde flere lag, det er, at nu kan vi jo udfordre din hjerne lidt. Og det gør vi ved at åbne for godteposen her, så du kan få et snus til den. Så hvis du lige tager et snus til det her støv her, det svarer jo lidt til at gøre rent eller støvsuge, ikke? Fordi der bliver jo også lige virvlet noget op og kommer ind i din næse. Og hvis det så viser sig, at der kommer en reaktion, og det vil sikkert komme rimelig hurtigt, hvis det er, jamen så ved vi, så er der lidt mere, vi skal have pillet af, og det kan vi lige så godt gøre med det samme. Hvordan føles det i næsen nu? Ikke noget specielt, tror jeg. Ikke noget specielt? Nej. Det er jo sådan set et meget godt tegn. Ja, altså der er en lille prikken, men det kan jo lige så godt, altså som du siger. Ja, så længe det kun er en lille prikken, og det ikke bliver til mere, så er jeg ikke så bekymret. Nej, men der er ikke noget. Så vi venter stille og roligt og ser, hvad der sker. Yes. Nu er vi færdige. Ja. Hvordan synes du, det gik? Altså, da vi kom ind, så altså jeg var faktisk ret skeptisk. Og der så jo også meget sådan alternativt ud, ikke? Og da han så gik i gang, og han sagde, at jeg skulle rejse mig med, og så begyndte at trykke i min hånd, og jeg skulle modstå den, og sådan, så tænkte jeg, det er snød. Han trykker så meget på en muskel, der gør, at jeg ikke kan sådan lade være, ikke? Men han gjorde det jo mange gange med forskellige ting, og faktisk så kunne jeg jo ikke mærke nogen forskel på, altså hvor meget han trykkede. Og altså, jeg er stadig en lille smule skeptisk, men måske er der noget om det. Men altså, der var et par gange, hvor jeg havde lyst til at grine virkelig meget. Hvornår var det? Det var især som, altså, hvorfor skal man holde allergien sådan så tæt på ved munden, mens han trykker der forskellige steder. Det virkede bare så komisk, ikke? Men jeg må indrømme, hver gang han tog den her pose op, jeg kunne overhovedet ikke gøre noget med min arm. Hvordan føltes det? Kan du prøve at beskrive det? Det føles fuldstændig som afmagt. Altså, jeg havde ingen muskler. Han tog bare og gjorde sådan her. Jeg kunne mærke, altså, når han var hernede, at han ikke brugte særlig mange muskler overhovedet. Og det var meget, meget mærkelig følelse, ikke? At det var så snart han gjorde det. Pose med støv op til munden, så røg min arm bare ned. Ja. Så jeg er meget spændt på at se, om det fortsætter, ikke? Men ja. Og hvad med i forhold til, altså der, da du sad med lukkede øjne, og han stod bag dig? Hvad sad du og tænkte på der? Men jeg tænkte på, altså jeg tænkte på de ting, han sagde, jeg skulle gøre. Men så mest af alt tænkte jeg, det her det er for åndssvagt. Og så tænkte jeg, lad være med at tænke sådan. Fordi at så kommer det ikke til at virke. Okay. Altså hvis det virker, så er det jo bare dejligt. Og så er jeg jo egentlig lidt ligeglad om det placebo-effekt eller hvad det er. Men hvis jeg kan altså undgå at have støvallergi i fremtiden, så er det jo bare mega fedt. Den er jo ikke videnskabelig. Torben Andersen har ingen betænkeligheder ved at love, at behandlingen virker, selvom videnskaben ikke har dokumenteret en effekt. Altså, alle former for dokumentation starter jo med, at man har en hypotese. Lægen starter også med en hypotese. Det handler om, er jo, hvis man har en hypotese, og man så gentagende gange, eller stort set hver gang man går ud fra den hypotese, at man når et resultat, der bekræfter hypotesen, så må det jo være, fordi der er noget om snakken. Og vi har efterhånden behandlet så tilstrækkeligt mange mennesker, så vi har et relativt stort grundlag. Selvfølgelig ikke et videnskabeligt grundlag, men et empirisk grundlag, et erfaringsmæssigt grundlag, hvor vi efterhånden har behandlet så mange mennesker. Så det er relativt svært at påstå, at det ikke virker. Men igen, hvis det så virker, som du siger, det gør, ja. Hvorfor kan man så ikke bevise det videnskabeligt? Det kan man også godt, men jeg kan jo ikke gå ind selv og bevise det videnskabeligt. Så ville det jo ikke være en objektiv undersøgelse. Så der er jeg jo nødt til at have nogle mennesker udefra til at hjælpe med at lave den undersøgelse. Ganske enkelt, fordi hvis det skal laves objektivt, så må jeg jo ikke deltage i selve forsøgsopsætningen og udvælgelse af dem, der skal have aktiv behandling, og dem, der skal have placebo-behandling og sådan noget der. Det kan jeg slet ikke. Og der har vi ganske enkelt bare ikke haft ressourcerne endnu til at kunne gå ind og gøre det.
Så vi vil hellere end gerne gøre det, og hvis der er nogle læger, der har lyst til at gå ind og bokse med opgaven, så skal de være så hjertelig velkomne. I den næste tid skal Camilla Thu mærke efter, om hun synes, behandlingen har haft en effekt. I artiklen på videnskab.dk kan du læse hendes tilbagemelding. Her kan du også læse mere om, hvad Torben Andersen fortæller om sin teknik, og hvad forskningen siger om behandlingen.